Vi skal nu prøve at se, hvordan vi regner hydrogenionkoncentration ud, hvis vi har pH. Og den formel, vi bruger til det er hydrogenionkoncentration er lig med 10 i minus pH. Vi tager et eksempel, hvor vi kan se, at her jeg har skrevet her, pH den er lig med 1. Og vi skal nu prøve at finde hydrogenionkoncentrationen. Den måde, man taster det ind på lommeregneren, det er ved at sige second. Vi skal nemlig her, det er grunden til, at vi trykker på second nu, det er fordi, vi skal have aktiveret den knap, der hedder 10x, og det er den knap, som egentlig også man bruger, når man tager logaritmen, men nu skal vi have den omvendte. Og det vil sige, at vi trykker second, hvis ellers lige kan få den til at virke. Den lige have den tændt her. Vi trykker second, og så log. Så kan man se, så kommer der et 10-tal frem. Og det vi så skal taste ind nu, det er et minus. Vi bruger igen foretegnsknappen, og så trykker vi 1 der. Og så enter. Så får vi en hydrogenionkoncentration på en tiendedel. Og nu har den her lommeregner altså valgt at skrive facit på den her måde, en tiendedel. Men man kan også sige, at en tiendedel, det er det samme som 0,1. I kan selv prøve på jeres lommeregner og tjekke op, om ikke 1 divideret med 10 er lig med 0,1. Jeg skriver det lige her. Så vi fik altså en hydrogenionkoncentration, som er lig med en tiendedel, og det er sådan set det samme som 0,1 mol per liter. Hvis man nu skulle prøve at regne det ud på et lidt andet tal, lad os sige, at vi har fra eksemplet fra sidst en pH, vi har regnet ud, eller har fået, vi regnede den ud før, men en pH på 0,523. Hvad er hydrogenionkoncentrationen så? Ja, så bruger vi samme formel igen. Jeg skal lige have kigget lommeregneren her. Så siger vi altså som sagt second. Logaritmeknappen for at aktivere 10x-knappen heroppe ovenover. Minus. Bruger foretegnsknappen. Og så taster jeg den pH ind, vi havde heroppe. 0,523. Lige med. Så får vi altså en hydrogenkoncentration på 0,299. Og den kan man jo vælge at runde op til en hydrogenionkoncentration på, tegner det herop, på 3. Eller undskyld, 0,3 selvfølgelig. Mol per liter. Så det var altså 2 eksempler på, hvordan man kan trykke ind på lommeregneren, og hvordan man gør det, når man skal beregne hydrogenionkoncentrationen ud fra en given pH-værdi. Rigtig god fornøjelse med det også.